med de her mennesker, og også dem, der er med i salen. Der er mange mennesker med i salen nu, altså alle steder er vi rigtig mange, og vi var jo over, var vi over 3.000 i alt på efterårskonferencer. Men det vil sige, der er ikke sådan, sådan et konkret tema i efteråret, regner jeg med. Det regner med, at det bliver fokus på at hylde de mennesker, som skaber værdi for sig selv og for alle sammen.